så og kaster op på gaden. Hvor var I søde! I var der virkelig for mig, da jeg døde. Kirsten, har du en mand? Ja, min bror. Okay. Han så hele natten, håber de vil have den. Stikker så sin tunge ind i det dybe, mørke, fugtige. Vi må drikke risling, mens vi venter på Bordeaux. I Danmark fejrer vi kun gode, gamle, danske, kristne højtider. Som Halloween. Helt på røven! Det er min fødselsdag! Du skal ikke røre ved mig. Men nu? Du vasker aldrig hænder.